Emmanuel Macron og Giuseppe Conte mødtes i forbindelse med et G7-topmøde i Cana for nylig. Siden blev de uvenner på grund af et migrantskib. Ian Langston, Ritzaus Scanpics. Efter et diplomatisk småskænderi mellem Frankrig og Italien om et migrantskib, bekræfter den italienske premierminister, Giuseppe Conte, at han kommer til Paris fredag. Conte skal mødes med den franske præsident, Emmanuel Macron. Det er faldet på plads igen, efter at de to ledere har drøftet stridighederne over telefonen. Italiens regeringschef, som tog over for blot 2 uger siden, har krævet en undskyldning fra Frankrig, som beskyldte Italien for at handle uansvarligt, da regeringen besluttede at lukke alle havne for et migrantskib. Præsident Macron har understreget, at han ikke sagde noget for at krænke Italien eller italienerne, skriver Contes kontor i en udtalelse. Giuseppe Conte havde luftet muligheden for, at han ville aflyse besøget i Paris i forlængelse af den diplomatiske tvist. Macron og Conte er enige om, at det er nødvendigt at drøfte nye initiativer sammen før det kommende EU-topmøde i slutningen af juni, skriver Contes kontor. Udenrigsministeriet i Rom kaldte onsdag den franske ambassadør til samtale. Krisen mellem de to lande blev udløst tirsdag, da Macron beskyldte italienerne for uansvarlighed, fordi landets regering nægtede at åbne en havn for skibet Aquarius, som havde opsamlet migranter i Middelhavet. Skibet var hyret af den private nødhjælpsorganisation SOS Mediterranee i Frankrig. Aquarius samlede migranterne op fra gummiflåder ud for Libyens kyst i weekenden. Italiens nye EU-skeptiske og indvandringskritiske regering reagerede hurtigt på kritikken fra Macron. Contes regering fordømte beskyldningerne fra Frankrig som hykleriske moralprædikner. Den italienske indenrigsminister beskyldte også Frankrig for ikke at have overholdt sin del af en aftale om at tage imod 9.000 asylansøgere, som er kommet fra Italien. Migranterne fra Aquarius blev senere budt velkommen af Spanien. /Ritzau/AFP